Velkommen til markering af DK Syds 10 år som Grænselandets TV-kanal. Vi åbner dørene til en inspirerende event, hvor vi fejrer en og 10 langs rejse som TV-station gennem unikke øjeblikke fra vores reception her den 8. marts. Med en række spændende personer, der deltog i markering, har vi musikerduen Bente og Tim, der vil sætte stemningen, mens den nytiltrådte danske generalkonsul i Flensborg, Annette Lind, er hovedtaler og står klar til at inspirere med hendes visioner for det dansk-tyske samarbejde over grænsen. Derudover har vi Lenore Toft, formand for Sønderjysk Forening, som leverer smil på alles læber med hendes skæve anekdoter om det sønderjyske sprog. Mens vores egen bestyrelsesformand Knud A. Svejstrup vil give os et indblik i TV-stationens imponerende udvikling og håb for fremtiden. Oplev gymnastik, glæde og energi fra Sønderjylland. I dag tager DK Syd dig med til DGI Sønderjyllands forevisning. Her møder vi de erfarne gymnaster, der imponerer med deres perfekte koordination, rytme og kraft. Dette er et arrangement fyldt med imponerende præstationer og enestående energi. Velkommen til Sønderjyllands Gymnastikfest. DK Syd sender i foråret en række nye serier. Naturen kalder. Træd ind i naturens forunderlige verden og oplev årstidernes magiske skiften, når vi udforsker naturens mangfoldighed i al sin pragt. Sønderjyllands helte og skurke. Klar til at udfordre din opfattelse af helte og skurke? Hvad definerer egentlig en helt, og hvornår krydser man grænsen til at blive en skurk? Musik i blodet. Er du klar til at stikke fingrene ned i den musikalske muld? Serien, hvor vi går i dybden med sønderjyske musikere og sprog, passion og deres liv bag tonerne. Forfatter i grænselandet. Udforsk inspirationen til historien bag de nedfældede bogstaver og opdag fortællingen bag nogle af de sønderjyske forfatteres værker. Fra fængslende fiktion til tankevækkende faglitteratur.